Nu er vi kommet ind midt i hjertet af København, må man sige. Vi har Christiansborg her. Her på pladsen, der skal vi have et interview med Pia Olsen Dyhr omkring det at køre brintbil. Det har hun nemlig aldrig prøvet før, og det vil brintbilbranchen gerne have til at prøve og høre, hvordan oplevelsen er. Interviewet gør jeg her på den her Panasonic, og køreturen, ja, det foregår i den her Toyota, som så kører på brint. Indeni, prøv at komme. Indeni. Det er sådan ellers lækre bil. Den er her. Kan vi se... Herinde kan vi se, at vi har sat op med GoPro, 2 GoPro, og der kommer microports på formanden, eller direktøren for brintbilbranchen, og Pia Olsen Dyhr, som skal sidde og køre her. Og så ligger jeg mig om bag sædet og skjuler mig og laver optagelser, og så skal vi køre igen København og tanke lidt brint og tilbage hertil igen. Det er det lille setup, vi har lavet for at lave den lille interview. Jeg håber, det var inspirerende, og ha' en rigtig dejlig dag. Hej. Så. Er du med? Ja. Det gør jeg. Jeg tænkte, det var bedst.